Der er simpelthen kommet en Lego Star Wars Republic Fighter Tank. Sammen. Og velkommen til den her video. Det er også Boy Brick her. Og som jeg simpelthen lige sagde, er der simpelthen kommet nogle officielle billeder af sådan her et Republic Fighter Tank set. Det her set er simpelthen ikke kommet ud endnu. Jeg tror, det kommer ud sådan noget med den 26. april. Men ja, derfor har jeg stadig tænkt mig at vise jer de billeder, vi indtil videre har fra Lego. Så lad os egentlig bare komme i gang med at kigge på den her Republic Fighter Tank. Så her har vi selve sættet. Og ja, jeg synes, at den her Republic Fighter Tank er virkelig, virkelig fed. Og jeg kommer i hvert fald til at købe det her sæt. Så selve highlightet ved sættet er nok minifigurerne. Man får en virkelig, virkelig fed Mace Windu med, der passer til Star Wars og Clone Wars. Og ja, hvis I ikke vidste, så passer det her sæt også til Star Wars og Clone Wars. Og så får man simpelthen også tre af sådan her nogle Lelai Clone Troopers med. De her Lelai Clone Troopers er faktisk ikke med, tror jeg, i nogen Star Wars film. Eller de er i hvert fald ikke med i nogen Star Wars film eller nogen Star Wars serie. Og jeg ved faktisk ikke engang, om de er med i Legends. Jeg har hørt det der andet med af Hasbro, altså dem her, der laver actionfigurer, bare fan på de her Clone Troopers. Så ja, jeg ved faktisk ikke, om de nogensinde har været med i noget Star Wars eller nogle comics. Det tror jeg faktisk ikke. Men de er i hvert fald stadig rigtig, rigtig fede. Jeg virkelig godt lide det her lilla i color scheme, og de passer selvfølgelig virkelig godt til Mace Windu. Og ja, så får man simpelthen også to Battle Droids med. Og ja, det er selvfølgelig også helt fint. Men i hvert fald er det her set nummer 75342 Republic Fighter Tank. I det her set får man simpelthen 262 klodser med. Og så koster det her sæt, eller så kommer det her sæt til at koste 350 kroner, når det simpelthen kommer ud den 26. april i 2022 inde på Legos hjemmeside. Så ja, det synes jeg er en rimelig fair pris, hvis jeg selv skulle sige det. Igen, det her sæt passer til Star Wars Clone Wars, det kan man også se på boksen, og ja, boksen er også virkelig, virkelig fed med den her Clone Trooper nede i hjørnet. Så jeg tænker egentlig bare, at vi starter med at kigge på selve buildet, som er The Republic Fighter Tank. Den her Republic Fighter Tank ligner rigtig, rigtig godt, hvis jeg selv skulle sige det, en Republic Fighter Tank for, ja, Star Wars og Clone Wars, og ja, alle de ting, som sådan her en Republic Fighter Tank er med i. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide selve buildet. Der er en masse fede detaljer. Der er også plads til, at man kan stille en masse minifigur sådan ude på siden, ligner det, af fighter tanken. Der kan simpelthen også sidde en minifigur oppe sådan, og styre selve fighter tanken. Og så kan man også tage sådan her en plade op, så der kan sidde to minifigurer inde i, eller i hvert fald en minifigur inde i selve tanken. Man kan godt få to ind, men det er meningen, at der så kan sidde en inden sådan der. Så ja, det er rimelig fedt, at der simpelthen kan være plads til to minifigurer i den her fighter tank. Vi har også nogle kanoner og sådan lidt. Der er også en virkelig, virkelig fed play feature, hvor man simpelthen kan åbne sådan døre sådan om bagpå, så man sådan kan lege ens minifigurer og kommer ud om bag ved selve fighter tanken. Så det er også rigtig, rigtig cool. Så det eneste, jeg nok ikke så godt kan lide ved selve Republic Fighter Tanken, er selve siderne på Republic Fighter Tanken. Så de her sider, der går sådan op til cockpittet, eller hvad man nu kan kalde det, de er bare helt flade, og det kan jeg ikke særlig godt lide. Jeg ønsker, der var lidt mere dybde, sådan, i stedet for, at de bare var helt flade. Men altså, grunden til, at de er flade, det er så, der er lidt mere plads til minifigurer inde i sådan det der rum, hvor man kan åbne den der plade. Så ja, det er sådan lidt, det er okay, synes jeg, at de er helt flade, men det er ikke det bedste. Men det ødelægger i hvert fald ikke det. Så det overall, synes jeg næsten, alt andet er virkelig, virkelig fedt ved selve bævlet og ja, ved selve sættet. Nu er det simpelthen blevet tid til at tale om selve minifigurerne. Og minifigurerne i det her sæt, som jeg simpelthen sagde, består simpelthen af Mace Windu, så simpelthen en klon general, simpelthen en 187 Legion klon general, og ja, det er simpelthen nummeret på de her lillage klon troopers, eller det her Mace Windu Legion, hvad end man nu kan kalde det. Så ja, man får simpelthen sådan her en general med, og så får man simpelthen også to af sådan her nogle normale lillage 187 Legion trooper med, og så får man simpelthen to
Battle Droids med. Så den her Mace Windu minifigur er rigtig, rigtig fed, hvis jeg selv skulle sige det. Den passer til Star Wars og Clone Wars. Og ja, det er virkelig, virkelig cool. Hans armprinting er virkelig, virkelig fedt, hvis jeg selv skulle sige det. Grunden til, at jeg også kan se, at den her figur passer, eller grund til, sorry, den her figur passer til Star Wars og Clone Wars, er simpelthen på grund af det her rustning, han har på armene. Sådan her noget rustning havde simpelthen mange af Jedi-generalerne på i Star Wars og Clone Wars. Så ja, det er rimelig fedt, at det her armprinting er på den her Mace Windu. Jeg tror faktisk, at armprintingen er det eneste, der gør den her Mace Windu minifigur ny, fordi kroppen og selve hovedet og ja, selve kroppen, det er simpelthen bare kroppen for UCS gunshipet. Men det er stadig en rigtig, rigtig fin og fed minifigur, hvis jeg selv skulle sige det. Så har vi simpelthen den her klon general. Det er også en rigtig, rigtig fed minifigur, hvis jeg selv skulle sige det. Han har noget godt printing. Og ja, så har vi ellers bare de to normale lilla klontrooper. Dem synes jeg er sindssygt, sindssygt fede. Det er nok de fedeste figurer i hele sættet. Jeg synes, de her er pænere end generalen, fordi jeg kan bedre lide de hjelme, de har i forhold til generalen. Så ja. Og ja, battle droidsene er bare standard i battle droids, men det er stadig fedt at få to battle droids med i et sæt. Så ja, det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber virkelig, I synes, den her video var god. Hvis I gerne vil høre mere om den her Republic Fighter Tank, så er der faktisk allerede nogle YouTubere, altså nogle engelske YouTubere, der har fået fat i nogle af de her sets. Det er også derfor, jeg har nogle af de her billeder af figurerne, hvor det er sådan et rigtigt billede, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så hvis I gerne vil se mere om den her Republic Fighter Tank, så kan I hoppe ind og tjekke de YouTubere ud. Det her er ikke en reklame eller noget, men nu siger det bare, hvis nogen er interesseret. De YouTubere, der har lavet review, i hvert fald dem jeg kender indtil videre, er Amanor Production og så Republic Studs, tror jeg han hedder. I hvert fald kan det godt være, at jeg lægger et link ned i beskrivelsen. Jeg glemmer det nok. Men hvis jeg gør, kan I hoppe ind og se et review på selve sættet. Og ja, så skal I egentlig også bare glæde jer til, når jeg laver et review på det her sæt. Fordi ja, jeg kommer i hvert fald til at købe det her sæt, fordi jeg synes, at det er et sindssygt, sindssygt fedt sæt. Men i hvert fald håber jeg, at I synes, at den her video er god. Og hvis I gør, så selvfølgelig at smadre den like-knap. Det vil sætte meget, meget stort pris på. Og så må jeg også meget gerne overveje at smadre den subscribe-knap, hvis I ikke allerede er subscribe til kanalen. Så vil jeg nemlig blive rigtig, rigtig taknemmelig. Men i hvert fald var det alt for den her video, så jeg vil egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye, bye.